Vi har hvert fald besøgt fem lande. Først var I Tropeland. Ja, så var vi i Abeland. Ja, og vi var i Island. Og der lavede vi fangvagt. Nå ja, og vi var i Badmintonland. Ja, og så var vi i Bekendeland. Bekendeland, det er jo ikke noget land. Nej, men det er drømmeland. Godnat. Tag far og mor, søster eller bror i hånden. Og se, hvad din abe skønne familie kan få tiden til at gå med på Lalandia.dk. Så er legen i gang.